Ska vi ta en liten promenad genom lokaliteterna? Ja, och vi börjar här. Ja, det er jo Du är... Hans Peter Sandbæk. Jeg er praktikant. Okej. Ja, Runt. her er så kontoret. Och här har ni Ja, det er pärmar, okay. computers och bibliotek. Ja, det er rigtigt. Så går man herud, og der møder man så Stine, der står printerpatroner. Ja, jag var med upp med och han tänkte på det. Och vad är din funktion? Vad är din rolle här på? Jeg er Kaspers assistent, personlig assistent. Jaha, Jeg sidder og laver kontrakter for ham og skriver forskellige ting. Holder styr på hans liv. och det behövs eller? Ja, det gør det. Og så går man ind i Så här kan man leva en stor del av sitt liv. Og her er det så... Här blir jag imponerad. Ja, det er lyset til scenen. Lys og lyd til scenen. Jaha, just det. Der sidder Kasper. Vi lige har fået det op. Hej. Kigger nu. Hej, Ole. Skal vi gøre det der? Hej, min ven. Hej min vän. Har du det godt? Det har jag. Det er bra. Kommer du ihåg när jag först besökte ert kontor och var imponerad av att ni har ett kontor? Ja. Och nu är jag imponerad av att det är liv och rörelse och det är folk och du har en personlig assistent som styr upp ditt liv. Ja, det har jeg. Vad har hänt på 10 år på Bestsellers? Lad mig se. Jeg har lige fortalt om til. Jeg har hørt. Ja, vi har jo en popcornmaskine. Vi har øvet os i at fortælle historier. Ja. Vi har arbejdet hårdt. Og det, du kan se, det er resultatet. Det er det eneste, der er sket. Och ni har en bar? Ja. Fordi når man arbejder så hårdt som os, så skal man have en fredagsøl. Okej. Og så byggede vi en bar. Men så var det så hyggeligt, så folk også ville komme om torsdagen. Og når der alligevel var folk i baren, så åbnede vi en fortællescene. Så de kunne så godt få en historie. Så derfor har vi en bar. Just det. Ja, i ett nötskal, vad är de 3 viktigaste lärdomarna av 3 år med Bestsellers? 3 år med Bestsellers. Ja. 10 år med Bestsellers. 10 år med 10 Bestsellers. år med Bestsellers. De 3 vigtigste lærdom er 1. Sig ja. Sig ja. Okej. Sig ja. 2. Vær klar til, at historien forandrer sig. 3. Arbejde sjovt og hårdt. Okej. Tack. Vem visar mig runt resten av lokaliteterna? Det gør Hans. Han er vældig god til det. Jeg er guide. Jeg sidder så der. Där Der sidder jeg. har vi ännu en och en mycket imponerande stol. Så har vi en En panorama. genbrugsstol. Det er min genbrugsstol. Okej. Ja. Jeg har fået den foræret, fordi der var nogen, der ikke gad at have den. Herude der har vi så toilet og vores Olsen-bande. Du kender Olsen-banden? Nej. Det er vores pengeskab af ældre modeller. Ja. Där har ni intäkterna från igår. Nej, fordi vi har nemlig 2 pengeskabe. Det er der, hvor vi har video og stereo og lyd og sådan noget. Nu er vi jo ved at rydde op jo, så der er nogle ting her, der skal smides ud. Så det andet pengeskab, det står her. Många pengaskåp. Ja. Man skal jo passe på formuen. Specielt når man bor på Vesterbro. Vi har indbrud hver andet år. Nej. Sidste gang var Och hur går affärerna? Men det går jo fint. Der kommer jo rigtig mange mennesker og hører historier. Ja, Ja, vi har det var fullsatt Der var i går var der igår. udsolgt, ja. Der kunne ikke være flere, så bliver der for varmt. Ja, Men just det. det går fint. Altså, der er selvfølgelig også forestillinger, hvor der ikke kommer så mange, sådan, hvor vi eksperimenterer og prøver nye ting af. Og så er der aftener, hvor der kommer rigtig mange, hvor det sådan er ting, som folk kender og godt kan lide. Så ni har råd att experimentera? Ja, det er vigtigt, at vi eksperimenterer og prøver nye ting. Ellers så bliver det jo bare en forretning, hvor man skal køre de sikre succeser. Historiefortællingen skal hele tiden prøve at finde
man kan mange ting med ord jo. Det är vores lydstudie. Ja, här blir jag också lätt avundsjuk. Spelar ni in? Gör ni mycket? Ja, jeg bruger det. Jeg er nok den, der bruger det mest, faktisk. Ja. Og ellers så optager vi jo alt, hvad der sker på scenen. Også i går optog vi jo alt lyd på scenen. Så vi Det gjorde ni. så vi har et stort lydbibliotek af historier. Ja. Og det betyder, at når vi har et rigtig stort lydbibliotek, så her fra august, så begynder vi at lave en podcast fra Bestsellers. Aha. Men vi har allerede klippet den, vi har en hel sæson ligget klippet klar. Ja. Og nu klipper vi forårssæsonen ligger klippet klar. Sådan så vi har, om alle fortællere, der kommer og skriver under på, at vi gerne må sende deres... Okej. Det har Ulf ikke gjort endnu. Nej, det har Ulf ikke gjort endnu. Fortæl ham, at han skal. Nej, det skal han gøre, ja. Okay. Og så kommer det som podcast ud. Så bliver det en Bestsellers podcast. Det er næste projekt, og det laver vi til august. Ja, ja. Men vi har bygget biblioteket først. Men nu måste vi se baren och scenen. Her har vi så baren. Ja. Med alle, der har optrådt. Og eftersom du var gæst i går, så står du her på baren. Ja. Det kan du nok se, ikke? Der står... Nej, Ja, ja. Det er jo fordi, du var her. det är ju jag. Ja, det er simpelthen dig. Fordi du var her i går, så står du der, så folk kunne se, her kommer et special guest star. Åh. Ja, det gør vi altid. Og derefter så bliver det billede hængt op med navn på med alle de andre. Så man kan se, hvem der har været på Bestsellers gennem tiden. Så att här kommer jag att få hänga Ja. tillsammans med Humphrey Bogart och Ja, andra det stjärnor. bliver sgu nok lige lidt svært. Men ja, alle de andre, der har været her. Okej. Så ni har lite internationella besök också. Det har vi. Masser af internationale folk. Så er der en... Där ser jag en norsk pige jag känner igen. Liv Britta Brodal. Pernille Stoksplet, som er sådan en af de helt nye Ja. danske fortællere. Hun er ikke... Hendes billede er ikke kommet op endnu, kan jeg se. Men hun har været her. Ja, men då får du presentera henne med orden. Ja, men hun er sådan en ny stjerne, som er kommet på himlen, og som er rigtig god til at fortælle, og som har en sådan rigtig power, når hun står på scenen. Så Pernille, hende vi synes hun er rigtig god. Henne tror jag inte att jag har hört. Nej. Vad har de för typ av historia? Fortæller sin egen historie, og hun er sådan lidt rå type. Okej. Hun står på sine ben, og så fyrer hun, og så har hun stort sådan rødt hår, og så Ja. er hun meget sådan på. Och då måste vi se var fortalte hon de historierna. Ja, man kommer Nu ind ska der, vi se. køber Man sin kommer in billet, här. køber Ja. sin billet, får sin fadøl, eller sin kaffe, eller sin vin, og så går man her ind igen, det er mørke her, og så kommer man ind i salen. Det er klar til Och forestillingen. kan vi ha ett litet exempel? Du lär ju vara expert på korta historier. Nå nej. ja, haiku-historie. Ja, Ja, der var engang en blomme. Den lå i et frugtfad sammen med æbler og pærer. Og blommen havde det ikke godt, for æblerne og pærerne var hårde, og blommen var blød. Blommen tænkte, gid jeg var en kokosnød. Det var ikke fordi, den sådan vidste, hvad en kokosnød var. Den havde aldrig set en, men den syntes, ordet lød dejligt. Kokosnød. Det var dejligt at sige. Og så vidste den, at når man var nød, så var man hård udenpå. Og det ville nu være meget rart. Så blev blommen spist, og blommestenen blev smidt op i et askebæger. Og der lå blommestenen nu og tænkte, så nu er jeg blevet en kokosnød. tack. Och om jag nu tar plats bredvid dig här så kan vi skåda ut över scenen och alla fortällare i Norden som nu ser detta Ja. kan fantisera om den när man når målet
i sin karriär, nämligen att få uppträda på Bäst Tellers Overdriver du ikke en lille scen. smule nu? Ja. Bare en lille smule. Får man då sen när man har uppträtt här så får man gå backstage. Där det, så guida oss nu ut till, Ja, der till går vi så er vi backstage. tilbage igen jo. Ja, Ja, så går vi ud. alla goda historier återvänder till Og utgångspunkten. udgangspunktet er herinde, hvor vi startede, og så når der er forestilling, så er det backstage. Og det er så her, du sidder og bliver serveret, hvad du vil have, te, kaffe, øl, et eller andet, før du går på scenen. Tack Hans. Det var så lidt.